starter showet. Hej, hej fra Elisabeth og Jakob. Tak, fordi du ser med. Vi deler vores oplevelser her. Og følg med på vores eventyr. Og find os på Facebook. Vi ønsker dig god fornøjelse. Nu starter showet. Hej, hej fra Elisabeth og Jakob. Tak, fordi du ser med. Vi deler vores oplevelser her. Følg med på vores eventyr og find os på Facebook. Vi ønsker dig god fornøjelse. Nu starter showet. Følg med på vores eventyr og find os på Facebook. Vi ønsker dig god fornøjelse. Nu starter showet. Godmorgen. Godmorgen. Her fra campingpladsen, Byrskov Camping. Ja. Det er fredag den 27. marts, men vi kom faktisk i går. Det har vi ikke filmet så meget af, fordi vi skulle bare lige på plads og bare lige hygge os. Men ja, det er som sagt fredag den 27. marts. Klokken er lige lidt i 7. Jeps, fordi jeg tager på arbejde. Ja, jeg har fri, så Karl og jeg, vi skal hygge os hjemme i campingvognen i dag. Og ja, du skal på arbejde. Jeg kører nu. Ja, du kører afsted nu her på arbejde. Og så skal Karl og jeg altså bare hygge os. Så men, vi skal have en hyggelig weekend ud af det her. Det er jo lige en påske, men vi skal hjem på søndag igen. Men vi skal lige have nogle hyggelige dage her. Og bare slappe helt af. Og campingpladsen her har jo helt speciel indflydelse, kan man vel godt sige, på vores campingliv. Hvordan vores campingliv det startede. Men det må I følge med i videoen for at se, hvad det lige handler om. Så nu tænker jeg bare, at vi vil ønske Elisabeth en god arbejdsdag. Yeah. Og så, og så skal Karl og jeg, vi skal bare hygge os og slappe af og ud og gå i det her fantastiske vejr. Så følg med i videoen, og så lad os se, hvad vi oplever. Og så må vi se, hvornår Elisabeth hun, kommer tilbage til vognen. Nå, nu skal Karl og jeg altså lige ud og gå en god tur lige her uden for pladsen. Og så ind på pladsen og lige se lidt af det hele her. Så I skal da lige med på turen. Så skal vi se, hvad vi oplever på vores vej rundt på campingpladsen her. Så kom vi hjem fra turen her på pladsen, Karl og jeg. Vi har gået 2,2 kilometer, sådan i yderkredsen, og så lidt frem og tilbage sådan herinde. Så man kan altså virkelig få gået nogle lange ture, selv på pladsen her, for det er altså en stor plads. Men nu vil jeg sidde herude i forteltet, der er ingen varme på, men der er så dejligt varmt herude. Og så har jeg lige taget vores liggestol frem her. Så nu kan jeg bare sidde herude og slappe af, og nyde det stille og roligt her. Men det er nu lidt mærkeligt, at Elisabeth ikke er her. Det må jeg altså sige. Jeg tænkte, det kunne være, at det skulle nok blive rigtig sjovt og hyggeligt. Og det er det også, men det er altså også hyggeligt at være sammen på camping, ikke? Så jeg skal nyde roen, stilheden, og bare slappe af. Måske tage en morfar herude i forteltet.
Nå, men det er jo ikke en rigtig Elisabeth og Jakob video, hvis ikke vi... Ja, minimum en gang i videoen viser, at vi sidder og så spiser, ikke? Så nu vil jeg lave det første klip, at vi sidder og spiser. Jeg laver lidt frokost her, og måske ikke sin Carla. Hun håber nok at få lidt rester, nu må vi se. Men vi skal have lidt mad. Vi sidder bare og slapper af, nyder campinglivet. Og så har jeg lige bestilt lidt ekstra grej til vognen, fordi måske du kan se den her juleafdækning derovre. Det ligner lort. Så der har jeg lige bestilt noget andet, fordi den løsning der, den kan vi ikke leve med. Så der er noget nyt på vej med posten der, og ja, så må vi se, hvordan det bliver. Nu vil jeg have lidt mad. Carla og jeg er lige gået udenfor for at nyde. Jamen, det er rimelig fint vejr stadigvæk. Der er kommet lidt skyer, så det er ikke ligesom i morges, men det er stadig fantastisk at være afsted. Og ja, Carla, hun har fundet en pind, hun kan hygge sig med. Men det her med hundehegnet, og det her, vi har kunne lave sådan en gård her. I kan lige prøve at se den her engang. Vi har jo lavet en video, som fortæller lidt mere omkring det hundehegn, som jo faktisk er et hønsehegn. Men det ved Carla ikke, at hun ikke er en høns, hun faktisk er en hund, ikke? Men herover der kan man ligesom sige, der er udgangen for Carla. Der har vi bare bundet den til der. Og så går der altså hele vejen rundt her. Rundt om et, altså hvor tit der lige man kan sige, at man har et æbletræ på sin grund på campingpladsen, ikke? Og så går det herhen. Og så slutter det altså til her, og så har vi vores udgang der. Så skal vi ikke hoppe over hegnet hver gang. Så er vi lige ude og gå en tur på pladsen. Vi har lige fået lidt kaffe og kage. Det hører sig jo til i vores videoer. Der skal være nogle nogle spiseklip. Men nu skal vi lige rundt og se lidt på pladsen. Ja, du skal se, jeg har jo gået tidligere med Carla. En tur på de her 2,2 kilometer. Den kan altså gøres væsentligt længere eller kortere. Det bestemmer man jo selv. Det er en dejlig stor plads. Ja, kæmpestor. Og der er mange gåruter her omkring og sådan noget, ikke? Så ja. det er virkelig lækkert. Men det vi lige skal overvise jer nu, det var lidt det vi, jeg kan sige, teasede for i starten af videoen. Hvorfor den her plads egentlig har så stor betydning for vores campingliv, kan man jo godt sige. Mm-hmm. Så lad os lige gå herover, så skal vi lige se lidt på det. Se pladsen her for cirka 13 år siden. Ja. Deromkring, lidt længere måske. Vi kan ikke helt huske det. Nej, der havde vi jo købt vores allerførste campingvogn, vores Knaus. Det vil sige, at vi har faktisk blevet introduceret til camping lidt før. Fordi vores, jeg er vokset op med det. Ja, og det er jeg jo ikke. Nej. Men vores bryllupsrejse, det var faktisk i dine forældres campingvogn. Mm-hmm. Vi tog den til Fyn. Og det fandt vi ud af, at camping, det var lige os. Det var virkelig noget for os. Så vi købte vores første campingvogn, en Knaus. Ja. Og den første ferie, vi var på med den, det var lige på pladsen her på Byrskov. Mm. Og det var fantastisk. Nej, hvor vi nød det. Og det var bare vildt fedt. Og der lå vi altså, jeg kan ikke huske, hvor lang tid vi lå, men det var i hvert fald en sommerferie, tror jeg. Vi lå noget godt tid hernede og hyggede os. Og så købte vi jo en... Jamen, så skulle vi bare lige for sjov ud og kigge. På en campingvogn. Og vi havde sådan lidt, skal vi skifte nu? Det var en gammel Knaus nemlig. Ja, ja. Og så vi havde sådan lidt, skal vi skifte den ud? Så skal der være det og det og det her, de her krav opfyldt. Og så kørte vi op til forhandlerne. Så skal man lade være med at gå ud og kigge, fordi så har de det jo stående, ikke? Det fandt vi lige. Ja, og så købte vi en Detlefs campingvogn. Ja. En stor en. Og var vildt glad for den. Og så tænkte vi, at vi skal have mere af det her. Og vi boede i lejlighed på det tidspunkt. Ja. Så vi sagde, at vi skal prøve at have en fastlæggerplads. Ja. Det kunne vi godt tænke os at prøve. Og vi elskede den her campingplads heroppe. Det var så hyggeligt. Ja. Den er nem for os, da vi boede i Hillerød på det tidspunkt. Ja. Det er en halv times tidskørsel. Ja. Så vi passede med, at vi kunne stadig gøre det lige efter arbejde. Tage op en enkelt dag eller aften. Men den var stadig også tilpas væk til, når vi så ville holde ferie, følte vi også, vi var hjemmefra. Ja, og så havde vi noget have og noget andet ude, som vi jo ikke havde i lejligheden. Ikke? Så det her, det var altså pladsen, hvor vi allerførste gang var ude med vores egen campingvogn. Og skal vi ikke lige gå over og se pladsen, hvor vi egentlig lå som fastlægger på? Lad os gøre det. Vi går lige over og kigger. Jamen det her, det er så pladsen, hvor vi lå som fastlægger, og den anden, det er lige ved siden af. Så det er altså nabopladsen, og hvad vil sige, det der birketræ, det var der også. Det var bare slet ikke så stort. Og det var her, hvor vi lå fast i en hel sæson. Og jeg glemmer ikke, at vi havde en Skoda på det tidspunkt. Og Mover var jeg ikke klar over at fandtes på det tidspunkt, så da vi skulle have Detlefsen ind her, jeg kunne huske, at jeg kørte så langt frem med bilen, jeg kunne, koblede af, kunne få bilen ud, og så kørte jeg ind på nabopladsen på den anden side af hækken, og satte en langt tovværk i næsehjulet på den.
på deadliftsen, og så kunne vi altså trække vognen frem, så den stod og det var rigtig som fordi, vind. at jorden var jo blød. Det var jo om foråret, ligesom nu, hvor man satte det op. Så vi kunne slet ikke skubbe den ind overhovedet. Nej, overhovedet. Og jeg kan huske, min far, han var her vist også. Var han ikke her hjælp til det, Jo, tror jeg faktisk. og vi kunne slet ikke. Nej. Så det var meget sjovt. Så det der mover, det er altså fantastisk. Og det var faktisk også her på pladsen, at jeg så mover for første gang. Fordi vi campister hjælper hinanden, og så kom der et ældre ægtepar ude her og skulle ind på en af udsigtspladserne. Og så tænker jeg går lige over og hjælpe dem med at skubbe dem ind, fordi det var en stor vogn. Og så siger han, nej, det er ikke nødvendigt, for vi har mover. I har hvad for noget? og så tog han fjernbetjeningen op og begyndte at køre med campingvognen. Og jeg tror, min kæbe, den var sådan lidt nede. Og Elisabeth, du stillede også her og kiggede. Ja, det så meget godt ud. Og sagde, okay, det var godt nok vildt. Hvad er det for? Det skal vi have undersøgt, fordi vi har jo lige stået og bøvlet med alt det her. Ikke? Ja. Men her, der lå vi altså en sæson. Så det er her, vores camping, eventyr, rejse egentlig startede herfra. Og så efterfølgende, der kørte vi så lidt rundt med den deadlift, ikke? Det gjorde vi, ja. Men det var ligesom her, det... Ja, det startede alt sammen. Og vi har været her, da vi så efter deadliften, der købte vi en mindre campingvogn, en hobby. Ja. Og vi husker som om, vi har ligget her en weekend med den, men vi kan simpelthen ikke... Vi har ikke nogen billeder af noget. Nej, der lå vi her, fordi vi tænkte, det kunne være sjovt, ikke? Men vi har ikke noget. Men nu, og der lavede vi ikke YouTube med camping på det tidspunkt. Det gør vi nu. Så nu skulle vi dokumentere, at vi var her og lige fortælle historien, fordi det synes vi altså var lidt sjovt. Men der er jo kommet nye værter siden allerførste gang, vi lå her. Ja, det er nye ejere. Så der er sket en masse ændringer her på pladsen, ikke? Så men lad os gå lidt videre rundt på pladsen og snakke lidt om den. Ja. Så det er vores lille campinghistorie, opstart på camping, som vi lige synes, vi vil fortælle. Noget af det, der er med denne her plads jo, det er jo, at den er meget forskellig. Altså hver område er meget forskellig, kan man sige. Ja. Du kan virkelig finde grunden, der er fyldt, altså med hegn hele rundt, eller ikke hegn, men hæk hele vejen rundt. Vi kan jo kigge lige bag os her, ja, lige præcis. Og lige filme ind og så se her. Prøv at se en fed, altså, og det er jo det her, vi virkelig godt kan lide. Ja. Altså, hvor det er sådan lukket af, du har dit eget, ikke? Og så kan man jo vende om på den anden side og sige, jamen her... Så er der åbne pladser. Der har du mere åben. Men prøv også lige at se en plads. Ja, det er altså, to, tror jeg nok, det her. Nej, det er kun én. Der er kun ét nummer. Nå. Så du har én kæmpe plads her, ikke? Altså, du kan jo... Det er jo helt vildt. Altså, og det er jo det... Men det er det, den her plads, den kan. Ja, den kan så mange forskellige. Plus, der er mange udsigtspladser. Og det ligger jo så også lige ved vandet. Det er jo altid lækkert, men det er ikke vildt. Det er ikke det lækreste badevand, vil jeg så sige. Det var det ikke dengang. Nu har vi jo ikke været herude ved det og prøvet det siden. Men dengang, der var det lidt... Jeg tror heller ikke, det er nu. Nej, men det er ikke testet af lige nu her. Dog ikke. At det var. Men dengang var det i hvert fald ikke. Det kan have ændret sig, skal vi sige, ikke? Ja. Men en plads også for med fuglefløjt og lyde. Man hører altså ikke vejen derop så meget, selvom det er en meget trafikeret vej, fordi man kører meget nedad. Det ved jeg ikke, om filmen har ligesom rigtig kan vise, at man kører meget nedad, ikke? Så vi ligger langt nede. Så i går, der blæste det altså helt vildt, da vi kørte op og tænkte, kan jeg vide, om vi får fortæl på. Men det var jo ingen problem hernede, for der var helt lag. Så ja, det er nogle fede pladser. Der er i hvert fald rig mulighed for, hvis man er til åbne pladser, hvis man er til lukkede pladser, være for sig selv eller andet. Ikke? Der er også pladser, der ligger, altså af de åbne, der ligger sammen. Så hvis man er flere, der kommer sammen, så kan du sagtens ligge ved siden af hinanden. Ja, det er præcis.
her bygning, det er en nyere toilet- og køkkenbygning. Der var, da vi var her for mange år siden for fastlægger, var det sådan noget gammelt skur. Ja. Og det var ikke særlig lækkert. Ja. Altså, det var ikke noget, vi brugte overhovedet. Jeg havde ikke lyst til at gå derind. Altså, det var virkelig ikke lækkert. Og du er det ikke var sart. Det. Nej. Og jeg ved faktisk ikke, om der var køkken dengang overhovedet. Var der det? Jeg tror, der var et udendørs køkken. Ja, et eller andet. Ja. Men det, de nuværende ejere har fået lavet det her. Og det er rent træ. Ja. Og det er fælles toiletter, det er så hvad det er. Men det er pænt og rent. Ja. Og det er meget fedt. Det er jo lidt specielt, for det er bare sådan spånplader på væggene, træloft, og så er der sådan noget vinyl på gulvet, så meget råt. Og så er der jo ikke sådan lige noget, altså der er jo ikke varme derinde, så det er jo ikke sådan et sted, man lige sætter sig ind med sin telefon for lige at få lidt fred fra fruen, vel? Eller sådan et stykke tid. Det gør man ikke, altså fordi når man er her i, vi er slut marts jo, som sagt, ikke? Ja. Der kan det godt være lidt køligt, så man får gjort det, man skal, så er man ret hurtigt videre, ikke? Og baderummet, kan man sige, er også sådan lidt vildmarksbad. Ja, det er jo ikke vildmarksbad, men det er sådan lidt, du står ude i det fri. Ja, men på den anden side, du er jo stadig dig selv. Det er, når du lukker ind, og det er smart dørlukker med en sten, der lige bliver løftet op og ned. Det er altså meget sjovt, ikke? Men det er sådan lidt, hvad kalder man det? Det er bare anderledes. Det er det i forhold til, hvad man forventer af camping, sådan, hvor det altid skal være luksus. Så er det her lidt mere, der er jo stadig de andre bade og toiletter op på gården, som er virkelig flotte. Og de er jo blevet gratis, nogle af de der fælles bade der, i forhold til, hvad de var før, ikke, som du nævnte. Ja. Så det er bare for at sige, det er super fint hernede. Ja. Men det er pænt og rent. Det er det, virkelig, og det er noget, vi bruger. Det er bare anderledes, end hvad det er på andre campingpladser. Ja, og vi bruger det her nu, og det gjorde vi ikke, da det gamle var her. Så det er virkelig, virkelig godt, men anderledes. Her har vi så legepladsen. Og det fede er, at der er også noget til Jakob. Hvis jeg lige vender mig om her, så står der sådan en gammel traktor. Det er da mega fedt at sidde her og kunne køre rundt og lige forestille sig, hvordan man trækker afsted med en campingvogn. Det er, jeg ved ikke lige, jeg har ikke lige kendt det der. Hvor sidder batterierne på sådan en her? Er det ikke en eltraktor, eller? Det ved jeg ikke. Men det er nu meget sjovt, at der står sådan en her, man kan sidde og køre. Det er der garanteret mange børn, der synes er sjovt. Og mig også. Og unge drenge, eller mænd, der aldrig bliver voksne, eller det jeg ved ikke. Ja, godt. Ved I, hvordan man ved, at det har været en virkelig god burger? Det har det, når man trænger til et bad bagefter. Så har den siddet lige i skabet.